Her står vi over for en verdensnyhed. Verdens første og eneste mobile proteinsorter. Vi på Burholt har bygget en mobil fabrik op, som kan køre rundt og sortere kerner efter hver enkelt kernes proteinindhold. Vi suger råvaren ind oppe foran og ryger op i en bufferkasse, inden det kommer op i en renser. Og der vil vi typisk gå med en malbygget størrelse kerne på 2,5 mm. Efter rensesystemet kommer det op i den svenske fabrik, som hedder Bomil. Kornene kommer op i toppen, og så bliver de linet op, så de kommer en efter en kernerne suset ned af en slæde. Og der er så det infrarøde lys, kigger i kernen, og når kernen er kommet lidt længere ned, så sidder der en luftdyse og blæser det ud til siden. Når det er sorteret op i 2 fraktioner, 2 forskellige proteinenheder, så kommer det op i kasserne om bagpå, sådan at vi har styr på de 2 proteinsorteringer, der er. Og de kan så tømmes med snegle ud i lastbil eller i big bags, alt efter hvor store portioner det er. Den her maskine kan lave 4 tons sorteret korn i timen, og 4 tons korn, det er 22.000 kerner i sekundet, den sorterer. Den kan udbygges, og så kan den sortere 125.000 kerner per sekund, og det er 15 tons korn. Den har stort potentiale de år, hvor der er stor spredning på proteinindholdet i kernerne, hvor man kan gøre en kæmpe forskel. Hvis en landmand har skrevet kontrakt med en aftager, at det skal være over 10% protein, eller det må maks være 10% protein, jamen, og den ikke lever op til det, så kan vi gøre en forskel ved at komme det igennem og tage enten 20% af toppen af, eller 20% af bunden af, så at gennemsnittet kommer op på det, kontrakten lyder på. Vi har en hypotese om, at en hel del økologisk korn, der er dyrket på kontrakt til konsum, falder uden for de specifikationer, der er angivet i kontrakten, i en grad, hvor det enten giver nedslag i prisen, eller i visse tilfælde helt annullerer kontrakten, fordi det simpelthen ikke er proteinindholdet, enten er i tilfældet brødhvede typisk for lavt, i tilfældet maltbyg enten for lavt eller for højt. Så vi forestiller os, at maskinen her kan bruges til at redde noget mere korn fra at blive til foder. Noget korn, der var dyrket med henblik på at producere konsum. Overordnet kan man sige, at vores forventning til maskinen her og projektet omkring den er, at den vil medvirke til at øge selvforsyningen i Danmark med økologisk konsumkorn. Vi er først lige blevet færdige med den, og er egentlig klar til at køre efter høst. Lige nu kører vi en masse test på den, men efter høst 23, så kan vi komme ud til landmænd eller til virksomheder, der har behov for at få opgraderet deres korn.